Ja, vi synes, vi trænger til lidt forandring, og nu bliver vi jo snart en til. Og så er der jo brug for lidt mere plads. Vi forstår, at skoen trykker, men lad os finde rytmen sammen. Vi er parat med kundekort og check. Vi er for fine til et skuldertræk. Og vi passer dine penge, så de ikke bliver væk. Vi vil gerne sprænge rammen, lystre kundens mindste knips. Nogen har også taget sammen til at være der beslidt. Vi tager regningen for kassen, og til meget mere end det. Så kom hen og tag af kassen, det er det, vi har den til. Er det så et ja? Nej. Jo. SDS. Danskernes foretrukne pengeinstitut.